Er du klar? Ja, sure. Okay. Ødegaard eller Jesper Lindstrøm? Ja, Jesper Lindstrøm er bra, men Ødegaard, månedsspiller i Premier League, kaptein i Arsenal, han får min stemme. Faxi Kondi eller Pepsi? Pepsi. Hvad siger Ohi til det? Ja, godt spørgsmål. Vi får se, etterpå. Danmark eller Sverige? Jeg må sige Danmark. Meget klogt. Ja. Pølse i lumpa? Ja. Eller hotdog? Pølse i lumpa, det er det. Lady Gaga eller Taylor Swift? Taylor Swift. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Pizza uden ananas. Okay, det var hurtigt. Uden ananas. Liverpool eller Manchester United? United. Score et mål eller lave to assist? To assist. Og den sidste? 17. maj eller mesterskabsfest på Brøndby Stadion? Jeg må have en mesterskabsfest på Brøndby Stadion. Det må jeg have. Ja, det må du. Jeg må have. Tak, Håkan. Tak.